Hej så alle sammen, og velkommen til den her julekalender. I dag er det blevet den 7. december, og i den her video, der skal vi lave en lille julequiz. Og vi sidder her sammen med Rasmus Brohave. Ja, goddag. Goddag til dig, Rasmus. Hvad det hedder, vil du introducere dig selv? Hvad er det, du laver? Jeg hedder Rasmus, jeg er 5 år gammel, så kommer jeg fra Fyn. Og så downloader jeg videoer på YouTube, hvor jeg laver videoer om alt og ingenting. Jeg prøver at blive tv-vært, og det prøver jeg ligesom igennem YouTube, så I gennem YouTube udøver ligesom det, hvis man kan sige det på den måde. Og så håber jeg på, at der lige pludselig er en, der siger, hey, ham der kan vi bruge. Så det er sådan set det, jeg går det. Skide godt, sådan skal det lyde. Lad os se at komme i gang med første spørgsmål. Og du er klar, Rasmus? Jeg er født klar. Skide godt. I hvilket land opfandt man det flettede julehjerte? Danmark, Tyskland eller England? Og din tid, den starter nu. Det har jeg faktisk haft i en diktat engang, kan jeg huske. Så er det pinligt, hvis jeg svarer forkert. Det er enten Tyskland eller Danmark. Ej, jeg faktisk... Så er der 5 sekunder tilbage. Det var Danmark. Danmark, det siger du. Og det er dit andet svar. Mm. Yes. Det var korrekt, Rasmus. Så du får 1 point, og du er kommet videre til næste spørgsmål. Det kom du så alligevel, ikke? Men, ja. Men du får 1 point, og det var skide flot. Jamen, der kan man bare sige, det er altså ikke for sjov, man går i skole, skal I lige huske på derude, ikke? Og næste spørgsmål, det er, hvordan klæder klovne sig på en kold vinterdag? Og din tid, den starter nu. Det er, undskyld, eddermame de svære spørgsmål, du har fundet frem i dag, synes jeg. Ja. Tag lige sådan næste, så jeg bare ikke gør det nok. Så du har 4 sekunder tilbage. Jakke, dit stort tøj, vintertøj. Og der sluttede tiden. Hvad det hedder, det var endnu en af de her tricky spørgsmål. Jeg sidder bare ved at flække og grine, for jeg simpelthen... Jeg vil aldrig selv kunne svare på de her spørgsmål, hvilket jeg synes er så skægt. Men det hedder, svaret det var simpelthen, det gør de rigtig, rigtig hurtigt, fordi det er så pisse godt. Ja. Det er jo en anden form for humor, kan man sige. Næste spørgsmål, det kommer her. Danskerne har ikke altid drukket gløgg i julen. Hvem lærte vi det af? Svenskerne, tyskerne eller englænderne? Og din tid starter nu. Jamen, altså umiddelbart vil jeg jo udelukke englænderne. Og så vil jeg nok sige svenskerne, fordi der er det der O med 2 prikker over. Og så tænker jeg, gløgg, ja. Og hvis det var tyskere, gløgg. Yes. Så jeg tror, og det var, der sluttede din tid. Jeg går ud fra, at det var svenskerne, du svarede med. Skide godt, for det er nemlig rigtigt. Så det vil sige, at du har altså allerede 2 point i den her julequiz. Og det er altså rigtig stort. Det er faktisk det højeste, der nogensinde har været. Hvilket... Det er så snigst, der med. Ja. Nu kommer næste spørgsmål, som er en af de her lidt mere tricky. Hvilke nødder har ingen skal? Og din tid starter nu. Ej, men det er jo pebernødder. Yes. Sidder man her og tror, at den er rigtig svær, og så kommer Rasmus bare pløjer igennem. Det skal godt. Har du sagt, det var julerelateret jo. Så den lå sådan lidt til højre benet. Det kan godt være, det er mine tømmermænd, der slår ind. Det tager vi lige at skåle på. Så kommer det næste spørgsmål. Og det næste spørgsmål, det er, hvilket træ bliver oftest brugt som juletræ? Nordmandsgran, rødgran eller sølvgran? Og din tid, den starter nu. Rødgran. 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 Ja. Og det er dit svar? Ja, det er mit endelige svar. Yes. Og det var desværre rigtigt. Du har nu 4 point i julequizzen. Det var faktisk rigtig flot klaret. Jeg var faktisk slet ikke klar over, at du vidste så meget om julen. Det er jeg faktisk, overrasket over. Men, du endte altså med at få 4 point i den her julequiz. Og det er rigtig flot klaret. Og nu må vi jo se, hvordan de andre personer, som kommer til at være med, klarer sig i julequizzen. Men tusind tak, fordi du gad at være med i julequizzen, Rasmus. Tak, det var rigtig hyggeligt. Og så skal I jo huske at gå ind og tjekke Rasmus' YouTube-kanal ud. Der kommer nogle links i beskrivelsen. Og der kommer links over det hele. Og... Så tusind tak, fordi I så med i dagens julequiz og dagens julekalender. Vi ses igen i morgen. Hej hej. Hej hej.